Et fodindlæg er et meget velkendt og anerkendt redskab i den danske sundhedssektor, når det kommer til funktionsnedsættelse eller belastningsskader i vores bevægeapparat. Særligt når det kommer til benene og fødderne, så er det et fantastisk redskab at bruge. Alle fysioterapeuter i KSO er specialiseret i fodindlæg. Med den viden, vi besidder om fødder, bevægelse og indlæg, har vi altså mandatet til at skabe et ortopædisk indlæg, som er 100% formet og designet til at løse netop dine udfordringer. KSO's fodindlæg kan bruges til alle former for overbelastningsskader i dit bevægeapparat ved vægtbærende aktiviteter. Så uanset om det er en skade i dine sener, muskler, knogler, så kan indlægget her være rigtig smart at bruge til at omlægge dine belastningsmønstre. Når KSO bruger det ortopædiske indlæg i et behandlingsøjemed, så er det vigtigt at kunne mestre sit håndværk. Vi alle sammen har en skarp forståelse for, hvordan formen på indlægget skal være, hvad er det for noget materiale, vi ønsker at bruge, og hvordan skal vi simpelthen forarbejde materialet, så det passer til dit behov. Vi anskuer dig fra alle vinkler. Vi sørger for at være sikre på, at det fodtøj, som indlægget skal ned i, også er sammenhængende med det, indlægget skal kunne. Tingene skal hænge sammen. Hos Kaisersport Ortopædi masseproducerer vi ikke indlæg eller genopvarmer forudproduceret indlæg for tilpasning. Nej, vi skaber faktisk din indlæg fuldstændig fra bunden. Ved at skære efter præcise mål. Vi modulerer, vi former, vi grovsliber, vi finsliber, og vi tilpasser dem netop 100% til din fod. Hos os vil det altid være fysioterapeuten, der vurderer din situation og behovet for indlægget. Træn godt. Lev stærkt.